Om lidt omkring om et år, så står den her opsigtsvækkende bygning parat. Og den er opsigtsvækkende både hvad angår arkitektur og indhold. Den vil være klar til at modtage sine brugere. Og dermed så tager vi endnu et rigtig kæmpe skridt i retning af at få opfyldt vores ambitioner for kunst- og kulturlivet her i Sønderborg Kommune. Vi har stillet tre mål for den kulturelle udvikling. Den skal være med til at gøre Sønderborg Kommune til et godt sted at leve. Den skal understøtte et stærkt kulturmiljø på tværs. Og vi skal være et hotspot for børn og unge. Og Multikulturhuset kommer med sit spændende design, sin åbne indretning, knap så åben som nu, og sine digitale brugermuligheder til at skabe et meget vigtigt grundlag for, at vi kan opfylde de her mål. Og som formand for Kulturborger og Fritidsudvalget, så ser jeg meget frem til at være med til at klippe snoren på selve åbningsdagen. For vi får et super centralt og smukt beliggende hus, der gerne skulle være med til at tiltrække endnu flere brugere. Og med gode kulturtilbud, så ønsker vi også at nedbryde social og kulturel skel, og vi ønsker at fremme demokrati.